god morgen alle sammen. Der er ingen tid at spille lige nu. Det værste er, at jeg stod op i rigtig god tid. Jeg havde masser af god tid, alt var godt. Lige pludselig, så kunne jeg ikke finde mine stævnebukser. Så kunne jeg ikke finde min stævnetrøje. Jeg finder, så finder jeg altså de to ting, de lå heldigvis samme sted. Så sådan, okay. Så kan jeg ikke finde Ivers hestepas. Så gik jeg i panik. Okay, så jeg løber rundt, Endelig, jeg finder det. Yes, godt. Så skal jeg ud af døren, ud. Så kan jeg ikke finde mine nøgler. Og så var jeg sådan, okay, men prøv at fuck det. Så låser jeg bare ikke den dør. Men så var jeg sådan, jeg skal jo bruge min trailernøgle på det nøglebund. Så nu har jeg fundet det hele, og jeg er kommet 20 minutter for sent ud af døren. Men det er fint nok, fordi jeg havde så sat rigtig meget tid af, og jeg har ordnet det hele. I går over hos Ivar. Der er ikke nogen af jer, der ved, hvad jeg skal. Så undskyld, hvis jeg ser sådan lidt rusty ud. Jeg har lige stået op, eller det er overhovedet ikke. Jeg står op klokken 6, klokken 6.52. Men det her, det er sådan, jeg ser ud, når jeg er stresset. Hvis ikke I kunne fornemme det, så skal jeg til stævne i dag. Jeg ved ikke, hvor min stævnejakke er henne. Jeg tror måske, den ligger nede i min trailer. Ikke hænge mig op på det. Altså sådan, jeg føler lidt i dag, der må du opriste eller bære. Enten så kommer det hele til at være sådan, at du ved, hvor man lige når det hele. Med røven i vandskorben hele dagen. Eller så har jeg styr på det fra nu af. Eller sådan, måske fra når jeg kommer ned i stallen, og jeg har fundet min stævnejakke. Der har jeg styr på det. Jeg ved det ikke. I hvert fald, så skal jeg til stævne på Ivan Olsen. Nej, han hedder Ivar, men jeg kalder ham Ivan Olsen. Ikke? Jeg skal til stævne på Ivar. Vi skal starte 90 metode B3 og en meter metode B7, tror jeg. Men det er simpelthen det, vi skal starte, og jeg glæder mig. Nu skal jeg lige tanke min bil, for jeg har selvfølgelig heller ikke benzin på min bil. Jeg skal bare have en hyggedag i dag med Ivar, og vi skal til stævne, og jeg glæder mig. Men nu skal jeg lige tanke min bil, og så kan jeg forhåbentlig lige få trukket vejret, lige købe en Red Bull, lige få noget energy. Jeg har måske for meget i forvejen. Og så kan vi lige snakkes ved om... Ja, jeg ved godt, jeg mangler benzin. Så har jeg sgu lige tanke for 850 kroner. Hvad er det for en verden, vi lever i? 863, for det ikke skal være helt løgn. Men det er fint nok. Jeg er glad for min benzin, og jeg er glad for, at jeg kunne komme rundt i verden. Nu tager jeg ned til Ivar. Vi skal starte på Dragør Store Magle Berideklub i dag. Det er vores første stævne siden Bækgården. Hvilket er sådan i juni måned, tror jeg. Så det er lidt længe siden. Det er også derfor, vi lige klasser lidt ned. For jeg har faktisk reddet ned på to på Ivar. Men sådan, jeg vil bare gerne lige have et hyggestævne først. Og så skal vi faktisk til stævne de næste tre weekender også. Så den her weekend, næste weekend igen og næste weekend igen. Så hvis I gerne vil have nogle stævnevlogs de gange der, så må I lige sige til. Men i hvert fald, så vil jeg bare skrue op for noget musik. Og så vil jeg komme ned til min søde lille Ivar og gøre ham klar og læse ham. Vi skal køre klokken 8. 10 over 8. Det er om en time og 10 minutter. Fordi klokken 7. Så. Det skal vi nok nå. Det skal nok blive rigtig godt. Så har jeg hentet traileren. Sat den på. Nu skal vi ind og finde Ivar. Så står Ivar her. Utålmodig. Jeg vil bare gerne ud og ride stævne med mig. Hej Ivar. Lille mus. Jeg skal lige ud og muge en lille pølle fra traileren. Og lige have resten af tingene med. Og så er vi ellers snart ved at være klar til at skulle køre. Klokken er 7:45. Det der, det skal lige væk. Så har jeg fyldt hø. Ivar står artigt og venter. Så er de flotte. Og du er tålmodig, hva'? Og så er min trailerpakke. Jeg vil ikke høre et ondt ord om, hvor rodet den er. Jeg ved det godt. Men jeg har mit fortøj med, jeg har mit transe med, og mine støvler og mine sporer. Og gamasjer og stigebøjler. Jeg ville lidt ønske, at der var nogen af jer, der kunne fortælle mig, om jeg havde glemt noget. Jeg tror jeg ikke, jeg har. Måske skulle jeg lige finde ud af, hvor min stævnejakke var. Den var her. Godt, så er der også styr på det.
Godt. Og så tager jeg bare lige lidt foder og lægger den op. Måske skulle I bare lige have et lille tæppe på. Så er du så fin. Kan du se lidt glad ud, Ivar? Han er meget træt af at skulle stå der på staldgang, når alle hans venner er kommet på folk. Men du ser sød ud. Så er Ivar læser, og han står lige og spiser lidt. Han er så dygtig. Det er så rart, at han er så nem at læse, at jeg bare kan gøre det alene. Tak for det, Ivar. Men nu vil jeg simpelthen sætte adressen til Dragør Store Magleby. Og så vil vi komme afsted. Jeg har lige vandt mine hænder. Måske jeg lige skulle sætte på i en lille hestehaledut. Jeg har så ikke nogen hårdestik. Jeg skal lige have en hårdestik. Okay. Nu kan jeg sætte mit hår op. Så har jeg fået sat håret i en lille hestehale her. Og inden vi lige kører, så skal jeg lige huske at sige til jer. Hvis nu du ikke har fulgt med på min Instagram eller på min YouTube her, så har jeg åbnet min egen ridehusforretning. Og jeg har en ret spændende nyhed. Vi har nemlig fået Antares i butikken. Antares hjelm. Og den er bare så flot, og jeg glæder mig så meget til at ride med den. Jeg har et underlag fra Dion i blå med en læderkant, så det kommer til at passe så lækkert. Og så har jeg taget den her hud med også. Som også er sådan lidt navy, og så har den noget sødt. Men nu vil jeg sætte adressen, så jeg ikke kører den gale vej. Og så ses vi derovre. Så er vi kommet frem. Så er vi kommet ud. Ivar vil gerne være helt inde i kameraet. Og nu skal vi til at sadle op. Hihi, og jeg har fået Jeanette som stævne hjælp. Så Jeanette. Tak. Tak Jeanette. Skal jeg gøre uden dig? Jeg var faktisk lidt i panik, fordi sådan, jeg havde ikke helt planlagt, at jeg skulle have sådan en stævnehjælp og sådan noget. Så ringede jeg lige til Jeanette her i morges klokken 7. Undskyld. Og så var Jeanette sådan, jamen jeg skal ikke noget, så jeg kan bare komme. Swim! Så er jeg ombord på lille Ivar. Det regner en lille smule. Men så længe det ikke styrter ned, så skal vi nok klare det. Jeg tænker, så nu skal der bare lige varm, og så er vi snart klar. Jeg har været inde og gå banen. Og den ser fint ud. Den er faktisk ikke særlig god. Jeg er lidt bange for, at der var vandpyt over det hele. Det er der ikke, så det er godt. Det gik godt i første klasse. Vi fik en anden plads. Og Eva var bare så dygtig. Og vi var også dygtige i vores anden runde, der var jo fejlfri. Ikke hurtige nok. Jeanette, hun er skuffet. Nej. Jeg har aldrig været skuffet. Nej, det er dygtige, Ivar. Så nu skal Ivar Olsen ind i traileren, og vi skal give ham masse mash.
Jeg skal lige bare. Skal der mash? Du er dygtig. Så er Ivar blevet sat i traileren, og jeg har fået sat mig i bilen. Nu vil jeg simpelthen køre hjem. Og vi var også fejlfri i anden runde, og det var mega godt. Vi var dog ikke hurtige nok til at snumme placering. Men vi fik en anden plads i vores første klasse, og det er faktisk første gang nogensinde, at jeg har fået en anden plads. Det er anden gang i hele mit liv, at jeg er blevet placeret. Så, og sidste gang jeg blev placeret, det var på Benny, og det var i det var en femte plads, jeg fik der. Så yes, jeg er vildt glad, og glæder mig allerede til, at vi skal afsted i næste weekend. Der skal vi ride 2 gange 1 meter B0. Så det er bare rigtig dejligt. Nu vil jeg køre hjem med Ivar, og så så er det bare dejligt. Så har jeg ordnet traileren. Ivar er kommet ind, og jeg har fået tømt. Eller, det er løgn. Jeg har i hvert fald fået taget mit udstyr ind. Og det her, det må simpelthen blive et andet dags projekt. Det gider jeg simpelthen ikke lige nu. Kan jeg godt mærke. Og jeg skal lige have købt mig et skab, så man kan lægge alle tingene ind i. Fordi ellers så ved jeg ikke, hvor jeg skal lægge dem. Så det må blive en anden dag, en anden god gang. Nu vil jeg simpelthen bare parkere traileren. Og give Ivar en masse kys, måske nogle gode bidder. Han har allerede fået sin mash. Og så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I har set med i den her video. Det var en dejlig dag. Så giv den et like, hvis du kunne lide den her video, og skriv gerne lige, om jeg skal lave nogle flere stævnevlogs, så skal jeg til stævne de næste 4 weekender, næste 3 weekender. Så hvis I vil med til stævne, så skriv lige, og ellers så må I bare have det rigtig godt, indtil vi ses igen. Husk at følge mig på Instagram, jeg hedder Maja Delong, og husk at subscribe til min kanal, og så ses vi bare i min næste video. Hej!